på Liseberg har en vældig lang tradition for at bygge den her type karuseller. Historisk set så har vi haft mange karuseller, som man på branchesprog kalder for spin and spew, altså snor og spy karuseller. Vi har købt en af de bedste af den her type karuseller på markedet. Det her er, kan man sige, karusellernes Mercedes. Det er virkelig en attraktion af vældig høj kvalitet. Det er vældig vigtigt for os, at vi ikke bare bygger karuseller. Vi skal også skabe oplevelser, da det også er roligt at titte på karusellen eller vente på karusellen. Det tror jeg faktisk, at vi lykkedes ganske vel med, når det gælder Mekonica.